De næste 30 minutter er uden reklame. Takket være følgende sponsor. Hun overvejede, at noget så simpelt som at købe en togbillet kan påvirke noget meget større. Din næste rejse, en fremtidig lejlighed, en ny lån og dine drømme. Hver dag tager du små og store beslutninger, som påvirker din fremtid. Det er ikke så godt, at du ved, hvad du er ked af, hvad du tænker.
Og Troels Schalte, du synes, jeg skal rykke din fucking bil. Nej, bare optager. Skal du bare snakke? Hvem? Ham der YouTuberen der? Bare 1, 2, 3. Hvornår kommer Lilan ind? Han gider måske ikke det her. 3. Han er her ikke, han. Der er 3 indtil videre. Kan der er 1 plads endnu. Ja. Det er noget. Ja, men der er kun 2 kurser tilbage, og nu er der 1. Om det er så fedt, først, det her. Jeg troede først, der var en panserbil. Nej, nej, det er den for 5'eren, hvor de skal stjæle bankboksen. Ja, lige præcis. Åh, lol, det udstilling er langt ude, mand. Porsche, nej, Bugatti, hvor kommer det? Vi træder ind, mand! Bugatti kommer på suren. Ja, det synes jeg også, det var. Der, hvor de kører op og vej. Porsche kommer fra... Porsen kommer fra... Hvad for er den? Holder på 2 pladser. Hvad for er den? Den er sort. LOL! Så der er også en, der har fra... den er fed. Den er fed. Den pænke banke. Det er fra 1'eren. Nej, det er 2'eren. Det er fra 2'eren her, Basse. Jeg rammer os mig selv. Og nu er Porsen. Der er Porsche for... Hvad var det for de andre ramte der for? Det var... 5'er? Der skal ikke noget Porsche med en. Det er sort. Nej, men ikke der hvor de efter den der røde stjæt bankboks. Der hvor Lady blev død. Eller om jeg mistede sin hukommelse. Det skal da... Er det Lady? Ja, Doms kæreste. Hun kan ikke... Hun kan ikke på Porsche. Nej, men det er den film. Den kører American Muscle. Det er når de skal køre race mod... De, I alle 80 skal køre race mod hinanden. Der skal de jo... Nej, det er kraftedrømme 5'eren. Det er 5'eren. Hvor de skal have hurtigt biler, så de kan komme igennem sikkerhedskameraerne på politistationen. Der er der ja, den er sgu da blå. Ja, men der er jo ikke noget. Du behøver ikke have farven. Du skal bare have bilerne fra Fast & Furious. Som at sidde og skide nøgle, hva'? Der er 5 Porsche. Ja. Det skulle være lidt dumt at have... Ej, hvad fuck? Promo-meat, mand. Ja, ja. Det er... vældig fint. Ja, mor vil gerne have, at du holder julet hos din far. Nå, jeg må tage den derfra. Hvad fuck? Lad os prøve lige at hoppe på. Nej! Jeg vil lige prøve at køre, eller lige køre den. Ja, det er meget fint. Ej.
Og hvis man søger på dansk, så lyder det bare åndssvagt. Heller, hende der holder foran mig med, hvad der hedder, Bichi, eller hvad, Lanceren der, fra toren af. Der er faktisk blå nierlys i. Nej, den er flot, den der. Bichi, den er sgu da ikke fra toren, det er sgu da fra Tuxedrift. Nej, heller prøv at kigge den grønne der, guldige grønne der. Jeg er ikke derovre, jeg har siddet i en anden bil, sådan så jeg kan skyde den ned. Nå. Det var der, sultanen den kom fra. Det var Mitsubishi på to, eller på tre, hvor det var udadrøft. Ikke stå på dem. Nej, jeg kan ikke stå på dem. Den det er blevet min ven. Så tog min hjælp. Det kan det være uvej, det kan mod vej. Så er det din ven. Hold op og tage med dem på, der er bare så vanskelig. Kører vi, eller hvad? Måske skulle vi lige gøre musikken klar her. Jeg tror, jeg hopper ind i spillet. Og bare er det... Hvad? Jeg tror, jeg går ind i spillet med min lyd. Det gør jeg også. Det gør I. Hop ind og lop ind og snakker.
Drag race time. Oh good. For Paul Hopes. Pete Sagan. Skate ball. Ride or die for him, boys.